Her har vi de ting, du skal bruge, og mængden af det, det står nedenunder. Til at starte med, så skal vi have smeltet vores smør ved svag varme, og der lægger vi chokoladen oveni. Imens det smelter, så hakker vi vores hasselnødder. Og det tager lidt lang tid, så vi springer bare videre. Så er chokoladen smeltet sammen med smørt, og det skal bare stå og køle af, ikke i køleskabet. Mens den gør det, så tager vi vores 4 æg op i sukkeret, og så skal det så bare piskes til en æggesnaps. Det skal bare ligne det her, så er det som det skal være. Så blander vi vores hvedemel sammen med kakaopulver og vores hasselnødder. Og så skal vi have det blandet over i vores æggesnaps. Eller, det vi gør her, det er, at vi vender det rundt. Det vil egentlig sige, at man ikke slår luften ud af vores æggemasse her. Så det skal gøres lige så stille. Og når vi har gjort det, så kommer vi vores smør og chokolade over i. Det skal også vendes i. Det her det er vigtigt, at det ikke er for varmt, fordi det så gør det, at æggen den vil falde sammen. Og så er der bare tilbage at hælde op i et fad og få det bagt. Det er ikke nødvendigt at smøre fadet. Så skal det have 35 minutter ved 175 grader. Og her kan man så se, at min ovn den varmer lidt skævt, så jeg burde måske have vendt den om her, da den var halvvejs. Velbekomme.